Goddag, hvad hedder du? Goddag, mit navn er Michael. Hvilken uddannelse går du på? Jeg går på HX, Høje Handelseksamen, på CBH Vest Ishøj. Hvad er din store drøm? Min store drøm det er at komme på CBS og læse økonomi og jura. Hvilke forhindringer kan gøre, at din drøm ikke bliver en realitet? Det skulle være, at jeg mister fokus, holder op med at tage mig sammen og få lave karakterer, og holder op med at tage min uddannelse og min drøm seriøst. Har du et fritidsjob? Jeg arbejder i Døgnetto for Amager. Har dit fritidsjob noget at gøre med din drøm? Ikke specielt. Man kan sige, at det at stå tidligt op, være fleksibel, møde på sit arbejde i tiden, arbejde hårdt, det er også kvaliteter, man skal kunne bruge, når man får et rigtigt job, efter man er færdig med studiet. På samme måde kan vi også relatere det til Lene. I sit kamp hun blev forfatter. Hun arbejder i Føtex. Det kan man se i teaterstykket Føtex-søen i Taastrup Teater. Tag ind og se det, hvis I også er interesseret i at få at vide, hvordan man kan få sin drømme opfyldt, hvis man går med en drøm i maven om forfatter eller noget andet.